og ordens valgvideo. Vores parti går ind for retfærdiggørelse. Vi mener, at skatten skal sænkes, så den enkelte får mulighed for at tage ansvar for sig selv. Sænkningen i skattereformen gør, at man skal betale for diverse ting som tandlæger. Vi vil sørge for mindre arbejdsløshed ved at sænke pensionerne til 60 og ved at gøre indvandrerpolitikken strammere. Kronisk syge skal have ret til kontanthjælp og førtidspension. Vi mener, at SU'en til hjemmeboende skal sænkes, og at den skal forøges til udboende. I folkeskolen skal man have krav til at have undervisning i 37 timer i ugen. Og så bliver lektierne selvfølgelig også meget sat ned, så man ikke får lektier for derhjemme. Men det kræver selvfølgelig, at man får en bedre lærererfaring i skolerne. Så kravene her skal selvfølgelig forøges. I militæret skal værnepligten være frivillig, og lønnen skal sænkes gevaldigt. Vi vil indføre en hård straf til de kriminelle og frihedsrettigheder til politiet. Lov og ordenspartiet. Vi går meget op i miljøet i Danmark. Vi ønsker miljøvenlige busser, sænkning af priser på transport og mindre afgifter på økologiske varer. Vi mener også, at det er meget vigtigt, at vi støtter de landmænd, som går med økologiske varer. Og selvfølgelig dem, som støtter et miljøvenligt Danmark. Så vi håber, I kan lide vores valgvideo. Og I vil støtte os i kampen om at slå de andre partier. Det var Lov og Ordenspartiet. Skål.